Her på Dybbelbanke ligger stedet, hvor et af Danmarks historiens berømteste slag fandt sted. Nemlig stormen på Dybbel i 1864. Her kan man gå tur i skanserne eller opleve den levende fortælling på Historiecenter Dybbelbanke. Der gør det muligt for preussiske soldater at skyde 4 dobbelt så hurtigt som danskerne herovre, og samtidig rent faktisk syde i dækning, mens de skyder, ikke? Der skydes! Du kan se og høre om forskellen på de danske og de preussiske geværer. Bag i dine egne pandekager, ligesom soldaterne dengang. Lige så godt kan ramme 100 meter for meget til venstre, som 100 meter for meget til højre. Oplev den fascinerende kanonfortælling. Se lige! Ej, tilbage igen! Du kan glemme din mor, og du kan glemme din far. Men du vil da nok den hylde mig aldrig nogensinde glemme din kommandør til chat. Er det forstået? Nej, det er chat. Og når jeg så siger synd, så synger I da nok den hylde mig så højt. På feltlazarettet kan vi finde på at amputere benet på en tilfældig besøgende. Men hvor mange soldater overlevede egentlig sådan en tur på lazarettet i 1864? Kom og hør mere til den historie. Prøv selv at støbe kugler som dengang og smag ægte soldaterkost. Vores venstre flanke begyndte at trække sig tilbage. Min unge ven og rekrut, som stod sammen med mig, spurgte mig nu alle, skal vi ikke også trække os tilbage? Nej, sagde jeg, for her hvor vi står, der kan fjenden ikke lange os. Men næppe havde jeg sagt det, før vi blev ramt af en by af kugler. På Dybbel Mølle kan man se mølleren arbejde. Hjemme kan du bage rugbrød med det mel, som du selv har malet i den historiske mølle. Kom selv og se, hør og prøv, hvordan livet var i 1864 på Historiecenter Dybbelbanke.